andre toilet til, de ikke kan komme ind. Hvor fanden er min tandbørste? Det vil jeg gerne. Hvor fanden er min tandbørste? Kig lige! Kom, slik min læber. Så skal jeg. Nej, det gør det. Slik min læber. Nej. Slik min næbel! Hvor er det der? Ej! Ej, hvor er det sygt. Så er det sådan, at jeg fældede. Ej, jeg tror bare, at det er mere. Du er altså en af mig, der bliver helt bange. Mere, ja, vi kan altså ikke se den. Søren, så skal jeg filme. Lige om lidt går. Åh ja! Åh, den er ude. Nej, det er så godt i gang til, at vi er. Kommer midten over. Det kan jeg ikke godt. Nej, det kan jeg ikke godt. Det er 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 ikke godt. Lige så tager du ikke lige min ting ned. Tror du ikke, jeg har fået nok? Tror du ikke, jeg har fået nok? Tror du ikke, jeg har fået nok, før du plåede af pissen? Jeg havde... Lisa! Han skal bare have noget, ja. Ja. Troels, det med aften, vi køber luderen til dig, hvis der er et skidt stille. Jeg tror, at Barcelona har en eller anden påvirkning på dig, du har aldrig været så vildt før. Slik min navl. Slik min navl. Slik min navl. Og du ved godt, han har altid sådan noget snukker i sin navl. Nej, for jeg kan forstå en undertrøje på. Nå, tjek. Troels, var det show, eller er der mere? Lise. Så er du ikke lige i tasken? Eller kan du lave propellen på hende? Okay, vi skal lige lave finalen, og så hvor du... Kommer, det er også doggy. Ja. Det her, det er et remake af Jeg kommer nu. Rock, hun er faktisk bare doggy, hvor du står på dine flade fødder. Hvor du står på fod. Man ser lige. Jeg kommer nu! Mere! Nej, hallo. Vi ser lige noget her, flyt på uden. Omvendt. Bounce, Troels. Hvor er det dog sygt, det der. Hvor fanden har jeg den energi?